En ABT Executive CBA-uddannelse er en international lederuddannelse på MBA-niveau. Der er 6 strategiske fag over 8 måneder med 2 dage i hvert fag. Du vil møde førende professorer fra Harvard, MIT, London Business School, INSEAD, der alle bliver fløjet ind til skolen her. Hvis du synes, det lyder interessant, så kan du læse mere om programmet ved at downloade brochuren her.